Ja, og det er et billede, jeg har fået solgt af, det hedder Elsgaard. Det der står dernede, det er sat dernede. Så er det det andet, det er det også. Men det er det der, det er solgt. Og det, ja. Til hvad så det? Altså det er jo heller ikke til at vide surrealistisk, hvad det er. Det her Elsgaard, altså nogle træer vokser frem. Men altså de træer og grantræer, dem kender vi jo også godt. Vi bruger dem jo også. Vi bruger dem i vores kultur jo, grantræerne. Det ved vi jo godt, det er en del af det, men det kunne også være. Det var for eksempel, jeg kom til at tænke overfor, hvad er det, jeg melder mig af? Det er ligesom, kan det være med Mullahs kærlighedsdægte? Det går op i bjergene, de æskende og sådan noget. Man skriver 100 kærlighedsdægte. Så jeg kan også læse noget kærlighedsdægte og sonetter og sådan noget. Det har jeg tilfældes egentlig. Men Mullah, han er ikke en, der ligger så fjernet fra mit forfatterskab i, som man skulle tro. Jeg er måske lidt udenfor ved at læse den samtidig. Ikke melodisk, eller samtidig, som netter, jeg kan snuppe lidt, men det har ikke noget sig sådan nu egentlig også, så det ved jeg altså ikke, hvorfor, det tør jeg ikke at sige, men jeg føler mig beslægtet med ham også, ikke, og verden er jo stor, og det er jo det, jeg siger, hvad maler jeg, hvad er det for figurer, hvad er det, har det for hudfarver, sådan, det ved jeg ikke, men lige at få de her træer, de får de her brune, for de får tværtimod det, vi tror, at de skal have hele tiden. Vi skal fortælle sig, at de har noget andet. Lige at få det noget brun og noget gylden og sådan noget. Det kan også være det, jeg får brudt med hele den der klima, terror, vi har, ikke? Og vi skal altså træde på en anden måde end her. Og der ser vi dem altså på den måde. Og hvorfor ikke det? Sådan er det blevet. Og her er